Jeg skal høre, om jeg kan få nogle strømmer og et lille bord, hvis ikke jeg skal ligge på gulvet. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det.
Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Okay. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det.
Er vi ved at være der? Arne. Okay. Tak skal du have, Arne. Okay. Okay.
Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det.
Okay. Færdig. Okay.
Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne?
Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Okay. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det.
Okay. Færdig. Okay.
Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne?
Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det. Anne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Anne? Er vi ved at være der? Anne? Okay. Tak for det.
Okay. Færdig. Okay.
Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det. Arne? Må jeg ikke spørge dig om noget? Jeg er ikke færdig. Okay. Arne? Er vi ved at være der? Arne? Okay. Tak for det.